Ja, i den her video vil jeg sige lidt om, hvad man kan tage fat i, hvis man trækker eksamensspørgsmålet, hvor man skal forklare eller argumentere for betydningen af konstanterne a og b for en lineær funktion f af x lige med ax plus b. Allerførst kan man måske lige skitsere grafen. En lineær funktion har jo en graf, der er en ret linje. Så her har vi den. Det er grafen for f af x. Og ved vi jo sådan set godt på forhånd, at b, konstanten b, begyndelsesværdien, det er jo der, hvor grafen den skærer y-aksen. Men hvis vi nu skal argumentere for, at det er rigtigt, ja, så kan vi jo se, okay, der hvor grafen skærer y-aksen, altså i det her punkt, der må x-koordinaten jo være 0. På hele y-aksen har vi jo, at x-koordinaten er 0. Så hvad sker der, hvis vi sætter 0 ind på x's plads i regneforskriften? Så det kan vi jo lige prøve at gøre. F af 0 er jo så lige med ja, a gange 0 plus b. A gange 0, et tal gange 0, det er altid 0. Så det er 0 plus b, og 0 plus b, det er jo bare b. Så nu har vi altså, at funktionsværdien i 0 er lige med b. Og så har vi argumenteret for, at grafen den skærer y-aksen i b, fordi funktionsværdien i 0, ja, når x er 0, så kan vi jo se her, så er funktionsværdien, altså y-værdien, lige med b. Så det her punkt, det ligger på grafen. Så har vi i hvert fald forklaret konstanten b grafisk. Hvad så med a? Ja, a det er jo hældningskoefficienten. Og det ved vi jo også godt, at når vi lader x vokse med 1, altså går 1 hen ad x-aksen, ja, så vokser y-værdien med hældningskoefficienten a. Og sådan er det ligegyldigt, hvor vi er henne på grafen. Men det kan vi jo også se, at det er rigtigt. Vi kan jo for eksempel se, hvad sker der, hvis nu vi ser på, hvad er funktionsværdien i 1. Den skulle jo så gerne være b plus a. Hvis det er rigtigt, at når vi går 1 hen ad x-aksen, så går vi a op ad y-aksen. Så havner vi jo i b plus a. Det kan vi jo se efter her, når vi regner. Vi kan jo se, hvad er funktionsværdien i 1? Det er jo 1 der. Så skal vi sætte 1 ind i stedet for x op i forskriften. Det er jo så a gange 1 plus b. A gange 1, det er jo bare det samme som a. Og så står der a plus b. Så her står, at funktionsværdien i 1 er lige med a plus b. Ja, det var rigtigt nok. Nu har vi argumenteret for, vi har resoneret os frem til, at det er sådan, det er. Så kunne man jo godt gå endnu videre. Det er ikke noget, I behøver, men man kunne jo godt sige, okay, hvis nu vi er et eller andet sted her på grafen, i en eller anden x-værdi, og y-værdien, det er så funktionsværdien i den her x-værdi f af x. Hvad sker der, når jeg lader x blive en større, ud fra det her helt vilkårlige punkt? Så nu går jeg frem til x plus 1 ud fra det her punkt. Før der kiggede jeg jo bare på, at jeg startede her i begyndelsesværdien. Men hvis nu jeg starter bare i et eller andet vilkårligt punkt, er det så stadigvæk sådan, at når jeg går 1 hen af x-aksen, så går jeg a op af y-aksen. Fordi så skal det jo være sådan, at jeg havner i f af x plus a. Sådan må det jo være, ikke? Her er y-værdien, ja, her er funktionsværdien f af x. Og så skulle y-værdien gerne blive a større, når jeg ser på, når jeg lader x blive 1 større, når x vokser med 1. Ja, det kan vi også se på. Jeg kan jo simpelthen se på, jamen hvis nu jeg sætter x plus 1 ind i regneforskriften her, altså kigger på funktionsværdien i x plus 1, hvad sker der så?
Ja, så skal jeg så sætte x plus 1 ind i stedet for x i regneforskriften, så der står a gange med. Og så er jeg nødt til at sætte en parentes x plus 1, fordi det er jo hele x plus 1, der skal ganges med a. Og så skal jeg huske at lægge b til også. Sådan. Så nu har jeg sat x plus 1 ind i stedet for x her i regneforskriften. Og så kan jeg reducere lidt. A gange parentesen, jeg kan gange a ind i parentesen, så der står a gange x. Ax plus a gange 1. A gange 1, jeg kan skrive det. Og så plus b. Det kan reduceres lidt mere til a gange x plus a plus b, fordi a gange 1 er jo det samme som a. Og hvis nu jeg lige bytter lidt rundt på ledene og siger, at jeg vil hellere lige have, der skal stå a gange x, og så plus b, og så bagefter plus a. Jeg har simpelthen byttet rundt her på de her to led, ikke? Så kan jeg nemlig se, at ax plus b, det er jo det samme som f af x. Og så plus a. Men der gælder jo lighedstegn hele vejen, så nu har jeg altså vist, at funktionsværdien i x plus 1, det er det samme som f af x, altså funktionsværdien i x, plus hældningskoefficienten a. Så nu har jeg argumenteret for, og faktisk kan man godt sige bevist, at ligegyldigt hvilken x-værdi jeg starter på, hvis den x-værdi bliver 1 større, det er det, der står her, hvad sker der så med y-værdien? Ja, den vokser så fra f af x til f af x plus a. Altså fra f af x til f af x plus a. Det har jeg nu argumenteret for. Så nu kan man jo godt sige, at jeg meget grundigt har argumenteret for, hvilken betydning a og b har i en lineær funktion. Man kan selvfølgelig sagtens gå endnu videre og se på, for eksempel, hvad sker der, hvis jeg lader x vokse med en anden konstant end 1? Hvad sker der så med y-tilvæksten? Men det vil jeg overlade til jer. Jeg vil mene, at det her i hvert fald vil være en ret fyldestgørende besvarelse af opgaven. Og man behøver heller ikke at have alt med, som er med i videoen her. Men en eller anden form for argumentation skal med. Altså den nemmeste del, vil jeg jo nok mene, er heroppe, hvor man argumenterer for, at grafen for funktionen, den skærer y-aksen i b. Det kan man jo, det er et lille argument her. Så kunne man også gå lidt videre. Det næste skridt, det kunne så være at vise, at funktionsværdien i 1, det er faktisk a plus b. Så der har man jo så argumenteret for her, at okay, hvis vi starter her på y-aksen, hvor funktionen, hvor grafen skærer y-aksen, og lader x blive 1 større, altså gå frem til 1, ja, så kan vi se, så bliver funktionsværdien, den bliver a større, den vokser fra b til b plus a. Det vil jeg også mene, at de fleste nok kan klare. Og så bliver det selvfølgelig en lille smule mere langhåret her, en lille smule mere abstrakt, men altså også på et højere niveau, hvis man fortsætter. Ja, men det tror jeg, jeg vil slutte her.